når jeg tænker på at komme her og tale i dag til meget yngre iværksættere end jeg selv, tænker jeg, hvad er det egentlig helt præcis, jeg kan lære jer? Jeg tror ikke, jeg kan lære noget, men jeg kunne fortælle din historie. Ja, mit råd kan egentlig være ganske kort, og man kan også læse det på forsiden af Kasper Bloms bog, Just Fucking Do It. Det er en grundlæggende det handler om for mig at lave iværksætteri. Det handler om at bare gå i gang og ikke tro på, at det hele kan sættes på en formel, og man skal lede efter en perfekte plan, eller skal det hele skrevet ned. Man skal have gjort sig nogle tanker om det, og det har de fleste, fordi folk er dygtige og godt kan formulere det ned, men det kan godt være, at det en side skrevet ned, og så skal man egentlig bare gå i gang. For det kunst, man går i gang med at prøve at lave det, man finder ud af, om den idé, man egentlig har, er gangbar, og så må man prøve igen og igen og igen og igen at blive ved. Det første handler ikke om at prøve at lave en analyse, det første handler om at prøve at gå ud og for eksempel at sælge produkter til nogle kunder. Kun på den måde finder man ud af, om de egentlig vil købe det. Men i en verden, der er succesfulde, de har lavet nu til at lave en forretningsplan. Det er kun dem, der ikke ved, hvad de skal gøre, og derfor er nødt til at spørge nogle embedsmænd eller nogle konsulenter om, hvordan de skal gøre det. De ender med at skrive en forretningsplan. Resten, de gør det bare. Skal vi enten have høje karakterer, eller skal vi acceptere iværksætteri? Altså, det er en både og samtale. Jeg tror ikke på, at man kan lave den der med at sige, jamen fordi at det hurtigt bliver sådan et, enten har du høje karakterer, så er det vi satser på uddannelsessystemet, eller også er det, at vi satser på, at iværksætteri og kreativitet. Jeg mener, at vi skal satse på begge dele, for det er kun ved, at vi har meget, meget høje faglige standarder, sammensat med den her danske mentalitet om at stille spørgsmålstegn ved tingene, og ikke at være autoritetstro, og have en vis mængde kreativitet. Hvis vi de to ting kombineret, så kan vi noget specielt. Og det synes jeg, at det er bevist i de succesfulde startups, der er kommet ud af Danmark. Det er netop kombinationen af de der to ting. Så jeg tror, at man skal stoppe med den der med enten eller diskussion om høje karakterer versus kreativitet og skørhed. Tre ting, som vi skal have i livet. Vi skal spise, vi skal sove, vi skal have noget sex. Resten er fuldstændig op til os selv. Men det virker faktisk ofte som om, at det eneste, som vi tror, vi ikke behøver, det er netop de tre ting, spise og sove og noget sex. Og resten accepterer vi simpelthen, det skal vi gøre, for det her normer, vi skal stille op for os. Man skal bare lige huske på, at når investorer vil, i hvert fald sådan en type investor, som jeg er, og de fleste, der håber man jo på, at der er et fantastisk vækstpotentiale i den idé. Man investerer, lad os sige, 500.000 kroner for 10% af virksomheden, så ejer investoren 10% af virksomheden. Og så håber man jo, at det bliver 600.000 værd, så man har fået en forrentning på 20%, men man håber jo, at det bliver 60 millioner værd, eller 6 milliarder værd, så man har fået en forrentning på 100 gange det, man lagde ind. Hvor man ved, det får man på nogle af dem, og andre mister man penge på. Så det er simpelthen den risiko, der skal gå hånd i hånd med den mulige upside, som vi siger, der er.